Ja, mit navn er Mikkel Andersen, og det er Mathias Larsen, som vi har med os i dag. Og vi skal så forklare, hvorfor Danmark er gået med i Libyen, det er krigen i Libyen. Og vi har 2 synspunkter, og det er idealistisk, og det står jeg for at forklare. Og så er der Mathias, som står for det realistiske synspunkt. Og ja. Grunden til, at vi er gået ind i Libyen, det er fordi, at Gaddafi han overtrådte menneskerettighederne. Han valgte at slå oprørerne ned, som var utilfredse med hans styre. Han valgte at løse det med vold, i stedet for at være diplomatisk. Og det resulterede så i, at der er en masse mennesker, der døde. Og når der er så mange mennesker, som dør, så bliver man nødt til at gribe ind. Så hvis man skal se på krigen i Libyen med idealistisk synspunkt, så kan man sige, at det har været en indgriben for at sikre fred og overholdelse af menneskerettighederne. Menneskerettighedskonventionen. Man er ikke gået ind i Libyen for egen vindings skyld, men for at hjælpe demokratiet på vej og fremme levestandarden i Libyen. Man vil gerne underlægge Libyen vestlige normer, så man derved mindsker risikoen for, at Libyen bliver til et land, som har grobund for terrorister. Ja. Ja, det er jo så ikke lige det, man synes i realismen. I realismen, det handler jo meget om, at man gør ting for sin egen skyld. Vi går ind i Libyen, fordi at vi gerne vil have noget indflydelse i den internationale verden. Eftersom vi er småstat, skal vi vise, at vi er villige til at stille tropper til rådighed, for at vi skal blive taget seriøst. Vi går ind i Libyen for blandt andet, at det er et olieproducerende land. Vi vil gerne have en del af den olie selvfølgelig, fordi det giver økonomisk fremmelse. Og derfor så vil vi gerne derind for at ligesom få en anden del af det. Vi vil også gerne derind for at være med til at genopbygge, så vi kan få være med i nogle kontrakter med Libyen, så vi kan få nogle af de gode kontrakter med hjem, så vi kan få nogle kapital med derfra. For eksempel, når de skal bygge hospitaler og lufthavn og sådan noget, så har altså Danmark det de gerne vil med at få fat i. Så vi kan få nogle gode kontrakter og få noget god eksport. Ja, og så er det selvfølgelig heller ikke en helt dårlig ting, at Gaddafi var undertrykte en hel befolkning og var diktator, hvilket giver rigtig god omtale rundt omkring i verden, eller i hvert fald i den vestlige verden. Danmark kommer i hvert fald på folks læber, så at Danmark ikke den der lille stat, der bare bliver klemt, fordi vi er lille. Det var det? Ja, det var det. Mange tak herfra. Mange tak. Og Mikkel Lukker. Vi ses i skolen.